Her er så fjerde del af modul 1, som hedder IKT i hverdagen, og som handler om, hvordan teknologien påvirker vores arbejdspladser og vores privatliv. IKT står altså for informations- og kommunikationsteknologi, så det er alt muligt, hvad der bliver digitaliseret, som hvor vi kommunikerer og gemmer oplysninger og henter dem frem. Man har snakket om det papirløse kontor på et tidspunkt, om at ved det, at alt bliver gemt digitalt, så er vi fri for at have det på papir, så er antallet af mapper og kartoteker kan nedbringes væsentligt eller er nedbragt, men til gengæld har vi rigtig mange flere data, end vi havde før i tiden. Mange arbejdspladser påvirker teknologi. Der er næsten ikke nogen jobs, hvor man ikke er i kontakt med den her informations- eller kommunikationsteknologi, om man er receptionist, eller sagsbehandler, eller politibetjent, eller man er advokat, eller man er sygeplejerske, eller hvad som helst, så vil man have kontakt med de her med IT for at kommunikere og for at skaffe sig informationer. Det gælder også som borger. Der er jo for eksempel vores borger.dk, hvor man kan selvbetjene sig selv med en masse oplysninger og indberetninger og undersøge ting, der foregår i hele det offentlige system og regler og hvordan man forholder sig i forskellige situationer. Så det er jo sådan også en måde, at det hele digitaliseres på. Vi kan betjene os selv, og det er jo billigere for kommunerne og staten. NemID er jo et af de ting, der er kommet på, så vi kan identificere os selv via nettet og trygt kunne indberette ting og skaffe os oplysninger og komme ind i vores netbank osv., så vi kan betjene os selv i højere og højere grad. Mange har nu også rykket arbejdspladsen hjem, fordi vi ved hjælp af netforbindelser sagtens kan skaffe os de informationer, vi skal bruge til en del af vores arbejdsopgave. Der er så sådan måske nogle ergonomiske, altså nogle forhold omkring arbejdsmiljø, man skal være opmærksom på. Det er både det psykiske og det fysiske, altså det kan være både det at blive ligesom isoleret og sidde derhjemme og ikke have kolleger i måske flere dage træk, at det ikke måske så hensigtsmæssigt. Mens man kan også på den anden side se, at man sparer en masse tid i transport og energi osv., så det kan, der er fordele og ulemper ved hjemmearbejdspladser. Det kan også, når vi skal lære noget, som du sidder nu her og lytter til det, jeg fortæller, så tager jeg også for eksempel nogle kurser i USA, for eksempel, hvor jeg sidder hjemme og tager dem, og kan se nogle film og lære nye ting omkring IT. Så der er meget e-læring, der foregår via nettet, jo, altså. Og der er også noget, hvor man kan få nogle skiver, hvor man sidder og kører nogle ting igennem. Det kan også være online klasser, hvor man sidder og diskuterer ting, måske med headset på, hvor man kan se hinanden med webkamera og alt muligt, så man kan prøve ligesom at efterligne virkelige situationer, at man sad sammen og havde noget undervisning. Mange af fordelene med det her, det er jo, at man kan behøver ikke fysisk at flytte sig. Man kan måske til nogle af tingene, kan man undervise sig selv, eller se undervisningen uden for almindelig arbejdstid eller almindelig skoletid, når det passer ind. Kommunikationen også, jamen der bruger vi jo e-mail, som vi var inde på i et af de tidligere dele, at det er en måde at kommunikere på, som er billig og hurtig. Det gør jo, at modtageren behøver ikke at være til stede, når jeg sender en e-mail til vedkommende. Så når vedkommende lukker den, jeg sender til, lukker sin e-mails op, så kommer beskeden frem. Det er jo selvfølgelig billigere at sende et brev, og meget hurtigere, og vi sparer noget energi i et eller andet omfang. En anden ting, der er, det er instant messaging, altså sådan noget beskeder, noget chat, hvor man kan snakke sammen via nettet. Her for eksempel Skype har en chatfunktion, og Facebook har også en chatfunktion. Jeg skal lige prøve at vise dig, hvordan det foregår, hvis ikke du er vant til det. Se her, jeg går ind på Facebook her, på min profil, og så ser jeg, hvem der er grønne, hvem der er på, og så skriver jeg til en af dem, jeg kender. Og så kan vi skrive sammen med det samme, ligesom vi taler i telefon, og skriver vi ligesom sms-beskeder. Men jeg kan hele tiden følge alt, hvad vi har skrevet og læst det, så det forsvinder ikke. Jeg kan også gemme det faktisk. Så sådan kan man have instant messaging. Det kræver så, at man begge to er på samme tid. Der kan også være flere på i chatgrupper. Vi kan også bruge internettet, IP, internetprotokol, telefoni, der er Skype her for eksempel. Der kan jeg altså ringe op. Når jeg har en internetforbindelse, så koster det mig ikke ekstra, at jeg kan sidde med et headset på og snakke i telefon, uden at det koster den almindelige telefontakst. Vi kan også holde møder, så vi kan være 3-4-5 stykker sammen, der holder telefonmødet samtidig. RSS betyder Real Simple Syndication, og det er sådan nogle nyhedstjenester, man kan abonnere på. Jeg er inde på Danmarks Radios hjemmeside, hvor jeg har fundet noget, jeg gerne vil abonnere på. Det kan man altså trykke på sådan en og sige abonner.
så får man nyheder ind. Jeg kan tage adressen og kopiere den med Ctrl-C og gå over i Outlook, og så højreklik på RSS, og så indsætte adressen herover, og så sige OK. Så kan jeg abonnere det, så jeg får nyhederne i Outlook. Og det betyder, at nu har jeg valgt sport, og så hver gang der kommer en nyhed på sporten, jamen så vil jeg få den ind i min Outlook også. Jeg kan også vælge at se nyhederne over i browseren ved at få vist den som favoritter. Der vil den ligge, når jeg har valgt at abonnere på det. Så herinde under favoritter, der ligger et fanblad, der hedder RSS, og der ligger dem, jeg abonnerer på, og så kan jeg hele tiden følge med i, om der kommer noget nyt herinde. Man kan selvfølgelig også slette dem igen, hvis ikke man gider mere. En anden måde at få udsendelser eller oplysninger ind, det er at podcasts. Hvis jeg har en iPod eller en iPad, så kan jeg jo altså sidde og uafhængig af PC'en, sidde og lytte til udsendelser, og også se billeder og film med udsendelserne. Jeg går ind her også igen, nu er jeg inde også faktisk på Danmarks Radios side, og der finder jeg, at der er sådan nogle podcasts, man kan søge på podcast, og så finder jeg en udsendelse, den kunne jeg godt tænke mig, at jeg vil på ferie, eller hvis jeg skal ud og køre tog lang tid, så er det måske rart at have sådan en med. Og så klikker jeg på iTunes, fordi det er det program, som jeg henter min musik og film ind i, og som kan overføres til min iPod og min iPad. Hvis jeg kan få en netforbindelse med min iPod eller iPad, kan jeg også have en podcast direkte ind i dem. Blogs er også noget, som jo rigtig mange bruger til at holde andre orienteret om, hvad man tænker, og man kan diskutere via blogs. Der findes hav af mennesker, som sidder og skriver hver dag eller en gang imellem, om hvad de nu synes om det ene eller det andet. Det kan være politikere, det kan være almindelige borgere eller folk, der har en eller anden særlig interesse. Og så kan man altså have en blog selv. Man kan finde nogle gratis steder på nettet og oprette sin egen blog. Og så kan andre holde øje med den og læse, hvis de synes, det er interessant at følge med i, hvad nogle andre synes om forskellige emner. I de sociale medier og fællesskaber, der er sådan noget som Facebook, og nu er også kommet Google+, og Twitter og sådan nogle steder, hvor man altså kan mødes og have venner, eller man kan følge nogen, hvor man kan skrive, sådan så andre kan læse, hvad man nu mener, og man kan uploade ting, så andre kan se det. Jeg har for eksempel en Facebook-side for mit firma IT Univers, hvor jeg kan fortælle, når jeg har lavet en ny film, eller hvis der jeg har fundet en spændende artikel eller noget, så kan jeg gå ind og skrive, og så kan jeg lægge billeder på, jeg kan uploade eller sende et link, så andre kan se det, eller et video osv. Og så trykker jeg til sidst del, og så del det her med andre. Så dem, der kommer ind forbi den her side og holder øje med den, de vil så kunne få de oplysninger, jeg giver via Facebook. Så det er en måde at kommunikere med andre på via nettet. Når vi bruger IT så meget, både arbejdsmæssigt og privat, jamen så skal vi være opmærksom på, at vi er forsigtige for, at vi ikke får skader. Det kan både være fysiske og psykiske skader i forhold til at bruge computere. Jeg vil anbefale at kigge ind på Arbejdstilsynets hjemmeside at.dk og undersøge reglerne for, at det kan være noget med skærmdirektivet, hvordan skal afstanden være, og hvad er reglerne for at få skærmbriller på arbejdspladsen osv. Der kan du læse rigtig meget om det. Det væsentlige det er, at du har en rigtig afstand til skærmen, og at du har et bord, der er godt nok, så du får støttet dine arme, så du ikke får ondt i skuldrene eller i albuerne, og at du holder pauser først og fremmest rigtig tit, ikke? Så man ikke får museskader, som jo er, at man har overbelastet sin arm ved at bruge musen meget. Der er meget, der kan bør også indstilles på bord og stol og så videre, så man sidder ordentligt, når man arbejder så mange timer, som mange gør ved en PC. Miljø betyder jo også meget i forhold til IT, der er masser af maskiner, og jeg var før i starten her af filmen fortalt om, at det papirløse kontor og så videre, men der er jo også nogle miljømæssige belastninger ved computer, og vi printer alligevel en del ud. Altså der er jo meget, der bliver brugt på printer, og man kan jo måske bruge genopfyldelige printerpatroner, og man kan bruge genbrugspapir. Man kan sørge for at slukke for sin computer, når man ikke bruger den. Noget strømbesparelse. Man kan faktisk også gå ind i kontrolpanelet på computeren, og så sørge for at have nogle optimale forbrug af strøm, så man ikke spilder ressourcerne, når man bruger PC'er. Det var det fjerde del af modul 1, IKT i hverdagen.